Morgenministeriet med Brian Ebbesen, Kenneth Jonassen og Signe Vadgaard. Mandag til fredag fra klokken 6. Jeg har lige fået en sms, hvor der står, Kenneth, du skal tage inderlåret. Jeg har hørt, de slaskede dele gør mig ikke stund. Mit inderlår er overhovedet ikke slasket. Nå, jamen af med bukserne, som man jo siger. Nu, eller hvad? Ja. Hvad er det, du skal gøre? Ja, det ved jeg ikke. Hvis du nu lige tager den her, så kan du læse op. Jeg skal vel bare have en af dem her fra. Ja. Og så fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Ja. Jeg har, der er to striber på det her. Er vi klar? De er lige til at tage af arket og er parat til brug. Ja. Ja. Strimlerne er belagt med en helt speciel voks, der foruden effektiv at fjerne hårvæksten nemt slipper huden. Mm-hmm. Det du skal gøre, Ken, det er, at du skal sætte en voksstrimmel på hårvæksten, i det du følger dennes groretning. Mm-hmm. Har du gjort det? Ja. Groretning, men ikke bare ud af. Er det også opad, nedad, henad? Sådan. Ja. Det ligner sådan lidt bare ganske almindelig tape. Ja. Sådan, så bliver det lagt på. Så står der, at du skal trække voksstrimlen af. Hvor lang tid skal det sidde? Modsat hårvækstens groretning. Du vil sige opad. Ja, hvor lang tid skal det sidde? Det står der faktisk ikke noget om. Nej, vi skal lige sidde godt. Louise hjælper. Lige kommet til. Sådan. Jeg bliver presset godt ned. Ja, og det, altså, så nu skal du bare hive det af, står der sådan set imod hårretningen. Skal jeg gøre det? Jeg kan ikke gøre det selv. Jeg kan ikke gøre det selv. Skal man... Brian, prøv at gå. Det er utroligt. Kenneth, kan du ikke lige sætte dit ben op på bordet, så jeg kan se det? Sådan der. Og så er Brian kommet over nu. Vi tæller lige til 3, når det er. 1, 2, 3 nu. Så gør jeg det på 2. Nej, nu snyder du ikke. Det er lidt ubehageligt at røre ved din... Første gang jeg rører ved dit ben. Er du klar, Kenneth? Nu Kenneth, han har lukket øjnene. Ja, jeg er klar. 1, 2, 3. Det gør nuller, der er. Gør det ondt? Det gør nuller, ja, det gør ondt. Det sviger da helt vildt. Er det glat babyhud, du har nu? Ja, det er faktisk. Det er faktisk lidt lækker. Ej. Men Kenneth, prøv at se. Prøv lige at se den der strip. Den er fuld. Ej. Den var gennemsigtig for lidt siden. Ja, den er lidt ulækker, ikke? Den er lidt ulækker. Og flot med sådan en stribe, der er fuldstændig... Ej, men det føles faktisk ret lækkert. Kenneth, du gjorde det! Stå op med Morgenministeriet på Skala FM. Mandag til fredag fra klokken 6.